Så rigtig hjertelig velkommen til i dag. Og det jeg gør i dag, vi kører igen cirka en time med præsentation, og så tager jeg lige 5 minutter bare lige strække, og så kan I stille spørgsmål bagefter, hvis I har spørgsmål. Så kan vi se, at dem, der har lyst til at stille spørgsmål. Så prøv lige at holde spørgsmålet til, vi har kørt den der time, lige tager en lille pause. Så jeg hedder Bob Sammer, og jeg har beskæftiget mig med hjernebølger siden 2001, hvor jeg først fik kendskab til det, da jeg boede på en lille stillehavsø ude i Stillehavet. Den hedder Kauai, og jeg boede der cirka 13 år. Og levede en fed livsstil med at surfe, og så er jeg så kommet til Danmark her for 3 år siden. Jeg har stadigvæk en søn, som bor derude, han er 20. Og det med hjernebølger har jeg så beskæftiget mig med sådan lidt on and off, og så på det seneste er jeg så begyndt at blive sådan lidt mere on med det, og få træning af en, som hedder Judith Pennington, som bor i USA og har studeret i cirka 40 år. Og det jeg vil gøre i dag, det er, at jeg vil lige præsentere nervesystemet, det forskellige nervesystemer. Vi har jo 5 diskrete nervesystemer. Kan I alle sammen høre, hvad jeg siger? Ja. Der er for eksempel lige kort kamp-lugt-frys-nervesystemet. Det er det der, hvis der er fare på færre, så er det de der hurtige bevægelser, der skal gå ud til musklerne, så vi kan løbe væk, hvis der er en fare eller noget. Ikke? Det er det sympatiske nervesystem. Så er det det parasympatiske nervesystem, som er hvile, parring og fødeindtagelse. Der er ingen fare på færre, vi kan slappe af og parre os og indtage føde. Så er der vagusnerven. Det er et separat nervesystem, som faktisk kommer ud fra hjernestammen og går ud sådan i stereo 2. Det hedder også kranienerve 10, der går ned og beroliger alle organerne. Det kan vagusnerven kan man stimulere ved sådan langsomme yogalignende bevægelser og åndedrætsøvelser og sådan nogle ting. Det er med til at berolige alle organerne. Og så har vi, der er lige det enteriske nervesystem, der er noget med fordøjelsen, der gør også, og så har vi centralnervesystemet. Så det er de 5 nervesystem, vi har. Det vi måler, når vi måler hjernebølgerne, det er i centralnervesystemet, som er i storhjernen. Det er der, vi måler. Vi måler her 2 elektroder bagpå og 2 her ved siden. Og der måler vi de frekvenser på det mikrostrøm, som er i hjernen, i storhjernen. Men inden vi kan begynde at måle på det, så skal vi først lige have et nervesystem. Og vi starter med en conception, altså en befrugtning. For ellers er der jo ikke noget legeme, hvor der er et nervesystem i. Så vi har altså et foster med et lille nervesystem, som vokser større og større. Og så nervesystemet er sådan en skarp ting, kan vi se. Man troede jo indtil for cirka 12 år siden, at alle de nerveceller, vi har, dem har vi fra fødslen af, og så får vi ikke flere. Men det er altså ikke sandt. Vi kan sagtens lave nye hjerneceller. Så vi se, at hjernen er så cirka 3/4 vand, og der er cirka 30 milliarder neuroner i vores nervesystem, centralnervesystem. Her ser vi så en forstørrelse af de her neuroner. Jeg vil lige give jer lidt tid til at læse, hvis I har lyst til at læse. Så de her neuroner, I kan se her, der er en synapse her, som er en forbindelsesled mellem 2 nerver. Her har vi en neuron her, altså en nervecelle, og så har vi en axon her, og så har vi synapsen her, som er forbindelsesled.
Det, der skal til for, at der sker en forbindelse her, det er, at hvis vi har de her to receptorer i synapsen, hvis der kommer noget ny information, som vi ikke ligesom ved noget om, så er vi nødt til at lave nye forbindelser til anden viden, vi har, for ligesom at forstå den her nye information, som kommer ind. Det, der skal så til her, det er, at der skal elektricitet til, der skal en ladning til mellem, altså inde i synapsen, og der skal højere ladning til, altså højere volt i begyndelsen, indtil den her forbindelse er lavet. Det er derfor, det er svært at lave nye ting, fordi man skal ligesom tage det langsomt, og så skal man gentage, man skal repetere de her ting, før man ligesom forstår dem. Det der, når man repeterer ting, så holder man den her ladning højt, indtil forbindelsen er blevet lavet. Når forbindelsen så er blevet lavet, så skal der mindre mikroelektricitet til for at holde på den her forbindelse. Så forstår vi det. Det, der var nyt før, det forstår vi så lettere, fordi der ligesom forbindelsen er blevet lavet. Så skal ikke så meget strøm til mikrostrøm til. Igen her kan vi se lidt tættere på, at der er neuroner, og de har de her dendritter, der går ud, altså forbindelser, og så er der elektriske impulser, som løber gennem axonerne, hedder de der forbindelser. Og så har vi synapserne, som er forbindelsen mellem de enkelte nerveceller, som kaldes neuroner. Her har vi så centralnervesystemet fra hjernen. Det er anatomisk korrekt, isoleret. Så kan vi se hele ledningsværket i hjernen. Og her kommer altså en lille animation, så vi kan se, at hvor vi har alle de her neuroner i vævet her, nervevævet. Alle de her blå her, det er neuroner, som er forbundet til hinanden, det som vi så før, i sådan et ledningsværk, og dem er der så mange af. Det er så et bund, som ligger som ligesom sådan fiberoptiske kabler, ligger de her bund inde i centralnervesystemet, altså storhjernen i cortex. Og det er det, vi måler på, når vi måler hjernebølgerne, det er mikroelektriciteten i det her ledningsværk, altså selve frekvensen på den. Og vi kan se, at det ledningsværk er godt beskyttet. Det er det vigtigste organ, vi har. Det er det eneste organ, som er fuldstændig indkapslet i knogler. Her har vi en simulation, hvad der sker i den her centralnervesystemet. Når vi for eksempel har en tanke, så kan vi sige, at så sker der kommer en hel masse elektriske impulser i vores storhjerne, som vi kan måle frekvenserne af. Vi kan sige, at de kommer ligesom i bølger. Det kaldes også neural oscillation. Det kan være et enkelt lille neuron, der oscillerer. Det kan være et lille lokalt netværk af neuroner, eller det kan være sådan en helt bølge gennem hele cortex eller storhjernen i centralnervesystemet, som vi kan måle på, hvad de forskellige frekvenser er. Så I kan se, at det er ikke hele tiden, at der er aktivitet. Der kommer der en bølge, som har et toppunkt, og så dør den ligesom ud. Og så er der sådan lidt stillestand. Og så er der en ny bølge af mikroelektricitet på forskellige frekvenser. Og så dør den ud.
Og sådan går det ligesom i cyklus. Det er lige meget, om man så det der. Ja. Lige meget, om man så det. Det er en animation, det er ikke et mål, men det er en simuleret, hvor det går ind i det retikulære aktiveringssystem, som er, ja, det kan vi komme ind på i spørgsmålet. Vi har også et perifert nervesystem. Det her, den animation er lidt mere symbolsk, og ikke så anatomisk korrekt, men I kan se, ligesom der har et perifert nervesystem, hvor der også løber elektricitet ude i det perifere nervesystem, altså ude i det autonome nervesystem, som er det sympatiske og parasympatiske nervesystem. Og det er de autonome nervesystemer, som forbinder hjernen med alle organerne og musklerne. Så det er jo centralnervesystemet, som bestemmer, hvilke bevægelser vi laver. Vagusnerven er også, den kommer bare ud fra hjernestammen, men vagusnerven er også forbundet til alle organerne. Men her er det lige perifere nervesystem, som også er forbundet til organerne, som kan enten give afslapning og stressfunktion. Ikke? Det kan enten give afslapnings- eller stressfunktion til organerne. Afhængig af hvad for nogle tanker vi har. Så her har vi så nervesystemets 3 inddelinger. Vi har det autonome nervesystem, altså det sympatiske nervesystem, kamp-flok-frys mekanismen eller funktionen, det kaldes også gedehjernen. Det er også det limbiske system, hvor man sådan, ja, handler meget på følelser og impulser. Så er det parasympatiske nervesystem. Det er, hvor der er ingen fare på færre, i hvert fald ingen opfattet fare på færre. Så er der tid til hvile, parring og fødeindtagelse. Vi har det enteriske nervesystem, som også har med fordøjelse at gøre. Og de 3 separate systemer er så en del af det, altså udgør det autonome nervesystem. Så har vi vagusnerven, og den kommer så ud fra selve hjernestammen og går ud, den er også kranienerve X, og så vandrer den ned og forbinder alle organerne til hjernestammen, og den vagusnerven beroliger altså organerne. Det er et helt separat system fra det autonome nervesystem. Så har vi centralnervesystemet, som vi så før, og det er så ligesom hvad kan man sige, hovedcomputeren. Det hedder centralnervesystem. Det er også vores abstrakte tænkeevne. Vi har ikke brug for at bevæge os, når vi tænker. I centralnervesystemet, for eksempel i det autonome nervesystem, det er meget med bevægelse og sådan noget at gøre. Men for eksempel, hvis vi mediterer, sidder helt stille, så har vi en god mulighed for at sidde og observere, hvad sker der i vores tanker og med vores centralnervesystem. Og det er jo tankerne, som opbygger neuronerne. Vi kan faktisk ved hjælp af tankens kraft danne nye neuroner. Så centralnervesystemet er vigtigt, når vi mediterer. Hvad? Kommer du til at snakke mere om det? Ja, okay. Det gør vi. Altså neurogenesen. Altså hvordan man ligesom genererer nye neuroner gennem tanken. Ja. Okay. Lidt her, det er lige lidt vagusnerven. En kort skitse over. Det var lige, vi skal ikke gå for meget ind i anatomi, men bare lige for at vide, hvad er vagusnerven. Og den er altså, den fungerer som passage mellem centralnervesystemet og det autonome nervesystem. Det er en slags bro mellem de to. Det vil sige, hvis vi sådan meget har været ude at dyrke meget sport eller bevæge os, så ligesom for at falde lidt til ro og slappe af og komme ind i vores
centrere vores bevidsthed i vores centralnervesystem, så kan vi bruge sådan nogle langsomme yogalignende bevægelser og åndedrætsøvelser, som stimulerer vagusnerven, som gør, at vi beroliger alle vores organer, så vi kan ligesom komme ind i den der meditationstilstand, hvor vi ikke behøver at bevæge os, og vi kan bruge vores centralnervesystem og ikke blive distraheret hele tiden. Og der er lidt med healingspotentialer i vagusnervestimuleringen. Man er begyndt at indoperere små elektriske impulsgenererende dimser, som kan faktisk stimulere vagusnerven til, at man får sådan en afslapnings effekt, men altså det anbefaler jeg ikke, men det er noget lægevidenskaben eksperimenterer med. Man kan jo bare selv stimulere sin vagusnerve med de der yoga-lignende bevægelser, langsomme bevægelser. Det er langsomme bevægelser, som stimulerer vagusnerven. Her er igen lidt anden perspektiv på vagusnerven. Igen, det kommer ud fra hjernestammen her. Det vil sige, at den er altså ikke forbundet til hele storhjernen, som vi så før i animationen. Og det der ledningsværk, der kommer fra selve hjernestammen. Og inde på hjernestammen her, der sidder der faktisk noget, som hedder retikulært aktiveringssystem. Det betyder et lille net. Den filtrerer alle impulserne fra og sender dem, den tror, det er vigtigt, videre til vores dagsbevidsthed i storhjernen. Hvis det ikke er vigtigt, så er det ubevidst. Men det her retikulære aktiveringssystem, det sidder på storhjernen, der har ca. 100.000 neuroner, men de er 800 gange hurtigere end de almindelige neuroner oppe i storhjernen. Ikke? Så de er meget hurtige, de her neuroner, der sidder på hjernestammen i det RAS, kaldes det retikulære aktiveringssystem. Og det er også vagusnerven, der kommer ud fra det der i hjernestammen og beroliger alle de her organer, så vi ikke er stressede. Og så kommer vi ligesom ind i, hvordan kan vi måle den her mikroelektricitet, som er i vores centralnervesystem. Fordi der er forskellige frekvenser. Her har vi lovret alle frekvenserne, som vi måler. Der er 14 separate frekvenser, som vi måler, så måler vi styrken i mikroelektronvolten af den vandrette akse. Der er højre og venstre hjernehalvdel, som vi kan måle. Og så kan vi se, at man kan ligesom lave sådan en hvid kurve, afhængig af, hvordan de her bølger i vores centralnervesystem er. Det kan I huske fra før, de der med bølgerne fra den der animation, at det som kommer noget elektricitet, og så døde ud, og så det er ikke sådan stationært, vel? Det bevæger sig hele tiden. Ja, det er den her animation igen, jeg ved ikke, hvorfor jeg har den her, men det er ligesom for at vise, at der er de her bølger. I ser, at det kommer i bølger, og de bølger, som kommer her, den her mikroelektricitet, den kan vi måle, og så sætter altså ud som her. Det ser sådan ud, når vi ser det på vores computerskærm, vores måleudstyr, med de forskellige frekvenser her. Generelt så kan man sige, at vores dagsbevidsthed er heroppe i beta-bølgerne, og så har vi vores underbevidsthed hernede i delta og theta. Det er så hende, jeg har studeret med og lært, hvordan man måler hjernebølger og giver indre rejser eller meditationer, som er skriptet til dem, som er interesseret i det. Som er udviklet. Det er ikke sådan, at man lige finder på. Det er et skript, som er udviklet over mange år. Og hun har skrevet et par bøger. Hun hedder Julie Pennington. Hun er meget, meget sød. Hun spiller også musik og sådan lidt. Hun er oprindelig journalist. Her fra den der ene bog, der hedder Psychic Soul, så siger hun, hver en tanke eller følelse bevirker en elektrisk aktivitet i nervesystemet, der kan måles som hjernebølge.
Og her begynder det at blive interessant, fordi så går vi lidt ud over neurologisk videnskab og bare det, vi kan måle og veje. Hun siger faktisk, at hver gang vi har en tanke eller en følelse, så kan vi måle det i centralnervesystemet. Så siger hun videre. Bevidsthed er ikke begrænset til hjernen. Snarere bevidsthed er en sammenblanding af alle vores aspekter. Tankerne, følelserne, kroppen og sjælen, der alle har indflydelse på hinanden. Og sidst lille haps her. Hjernebølger forårsager kaskader af tanker og følelser i kroppens elektromagnetiske energifelt eller aura, der sendes ud i det fysiske rum, hvor det påvirker bevidstheden af alt, hvad det kommer i berøring med. På samme måde bliver hjernen og vores aura påvirket af vores omgivelsesenergi. Så på den måde så er vores centralnervesystem ligesom en antenne, der sender signaler ud, og så kan det modtage signaler fra omgivelserne. Judy har så... Vi tager spørgsmål til sidst. Ja. Judy har læst sammen med hende her, studeret under hende her, var hendes personlige assistent, Anna Weiss, som har startet i Stanford, Californien, og hun har også skrevet et par bøger. Det er jo de første bøger, jeg læste, de utrolig gode, meget forskningsbaserede, men let fordøjelige bøger. Og hun, Anna Weiss, oprindeligt studerede sammen med Maxwell Cates, som er opfinderen af det, som hedder Mindmirror, som er det, man bruger til at måle hjernebølger med. Han opfandt det ca. 1974, hvor han læste i London, han er fra England, han læste på Cambridge Universitet, en biofysiker, og han har også skrevet en bog, og den er meget, meget interessant, den her bog. Han er tusindvis af mennesker, han har haft på det her Mindmirror, som kan måle hjernebølgerne, og al hans forskning er ligesom lagt ind i den her bog, og det er meget... Ja, der er utrolig meget information og rigtig mange data i den her bog. Her ser vi ham sidde til højre. Og det var i de gamle dage, hvor man ikke havde computer endnu, så vi kan se de her højre og venstre hjernepanel, og så kan vi se de forskellige frekvensbånd her igen. Og så er hun, så har hun så sådan et bånd på, hvor der er en elektrode her og en elektrode om bagved. Der er 4 elektroder i alt, som måler mikroelektricitet, der sender sig ikke strøm ind i hjernen, den måler bare, hvad der allerede er. Her kan vi så se den nye version, hvor hun sidder med en computer, der er sådan en lille boks, hvor man sætter forskellige, man kan også sætte en pulsmåler og en skinmodstandsmåler i for at måle afslapning. Så vil jeg lige give et lille overblik over de her 4 primære hjernebølgekategorier og deres indhold. Vi kan se igen her, der er frekvensen på den lodrette, og så har vi amplituden af strømmen på den vandrette. Og så de her hvide kurver går så igen fra før, det er de der bølger, der kan gå ud og huske, den der hvide kurve bevæger sig. Her har vi så ligesom frosset de her hvide kurver fast i de 4 forskellige frekvensbånd. Vi kan jo se, at frekvensbåndene, altså der er jo ikke kun alfa, når der er alfa, der er alfa, og de andre hjernebølger også i forhold til hinanden. Så der er de 4 forskellige hovedkategorier af hjernebølger altså til stede samtidig. Her har vi så beta, og det er frekvensbåndet mellem 30 til 14 Hz. Det vil jeg lige lade jer læse det selv. Ja,
altså normal dagsbevidsthed. Hvis vi ikke har beta-bølger, så er vi altså ikke dagsbevidste. Det er intellektisk udarbejdet verbale, lineære og logiske tanker. Beslutningstagen, analysering, listelavning. Og hvis vi har for meget af det høje beta, altså hvis vi har den heroppe i det høje beta, så har det faktisk angst og panik og stress og sådan nogle ting. Så det man kan lære med den her mind mirror og meditation, det er altså, hvordan kan man få den her høje beta til at ligesom kurve ind, så vi ikke har de her høje frekvenser, men stadig er dagsbevidst. Man kan godt sidde og meditere, og så bare ikke have noget beta. Og så er man bare zoning out. Men det er godt at have en lille smule beta med sådan lidt runding på, men bare ikke for meget af det der stress. Så har vi alfa det er så i frekvensbåndet 14-8 Hz. Og så kan I lige læse den her. Det er altså afslappet, sansende opmærksomhed eller nærværenhed producerer skiftet fra den ydre til den indre verden. Dagdrømme, let meditation, visualisering, og det er en frekvensbro mellem beta og theta. Man producerer også alfa, når man er ude i naturen og går en tur i skoven for eksempel, og de fleste mennesker, det er de der rummelige indtryk, der er, når man kigger langt og kort og ser op, man ser mange altså rummelige ting, hvor man bevæger sig ud langt væk med synet, ikke? Og så tæt på den der. Det producerer alfa de fleste mennesker, og så også det, at når man lukker øjnene, de fleste mennesker producerer alfa bølger, når de lukker øjnene. Og så laver det så broen, det bygger broen mellem det dagsbevidste og det underbevidste. Hvis man ikke har den her alfa-bølge udviklet, så er man ikke opmærksom på sin underbevidste eller ubevidste tanker. Så alfa-bølge er vigtigt at træne sig op til at kunne producere. Så har vi theta-bølger. Det er frekvensbåndet mellem 8 og 4 Hz. Det er langtidshukommelsens underbevidsthed, drømme, REM, søvn, som er Rapid Eye Movement, søvn, healing af følelser, intuition, kreativitet, åndelig indsigt, sjælsbevidsthed. Så vi kan se, at frekvenserne på mikrostrømmen i centralnervesystemet bliver langsommere og langsommere. Her var de hurtige, det dagsbevidste, så er det lidt langsommere, så er det lidt langsommere her igen. I theta-bølger, hvor vi kommer ind til det kreative og det intuitive. Så har vi delta. Det er så de langsomste hjernebølger mellem 4 og 1,5 Hz. Og hertz, det er altså cyklus per sekund. Det var mange gange strømmen oscillerer per sekund. 4 gange per sekund. Det er altså det personligt ubevidste, åbning til universel bevidsthed, dyb restaurerende, drømmeløs søvn, empati, en slags radar, der scanner omgivelserne og psykisk indsamler information og energi. Det vil sige, at det er ligesom her, hvor man forbinder sig med 0, altså 0, som kan man sige evigheden, eller der, hvor vi alle er et.
Så de 4 kategorier af hjernebølger eksisterer altså samtidig, og hvis man har det i forhold, som ser sådan her ud, så har man det, man kalder awakened mind brain wave pattern. Og det vil så gå lidt ind i, fordi det ikke alle, der har det her mønster. Lige for at pointere, man kan se de her pile her, altså der er energi, som løber begge veje samtidig. Det vil sige, der løber altså energi mellem dagsbevidstheden og, hvad kan vi sige, universalbevidstheden her, eller enhedsbevidstheden. Det løber begge veje samtidig, når vi har den her åbning ifølge hjernebølgeforskning baseret på Maxwell Cates forskning. Det, som vi så vil gøre nu, det er, der står meditativ stigning ned til højre bevidsthed. Det betyder bare, at efterhånden, som vi får flere og flere af de her langsomme hjernebølger, så får vi mere og mere kontakt med vores hvad kan man sige, underbevidsthed. Og det vil sige, at vi får mere og mere aha-oplevelser. Vi kan ligesom problemløse selv, fordi vi kan få løsninger til vores problemer inde i os selv. Vi kan få svarene til vores spørgsmål inde i os selv, når vi har de her lavere hjernebølger til stede, samtidig med at vi har lidt beta til at stadigvæk være dagsbevidste. Så vi kan se, at der er forskellige kategorier af hjernebølgemønstrene, og det er altså baseret på Maxwell Cates forskning. Tusindvis af mennesker, han har siddet og målt på, hvor han har set forskellige ting. Hvad betyder det? Involved mind, hvad betyder det? Ja, det kan man jo. Det går igennem alle de kategorier nu. Ja. Det betyder udvikle sind. Så her har vi den første. Vi kan se, at der er beta-bølger, men der er meget af de hurtige beta-bølger. Så er der ikke nogen alfa, der er ikke nogen theta, og så er der delta. Når man ser det, så kalder Maxwell Cate det ordinær bevidsthed. Der er beta-bølger fra ustrukturerede og statiske tanker. Der er ingen mellembånd til alfa eller theta. Deltas retteligende empati eller psykiske opmærksomhed er til stede hos de fleste. Jeg kan også godt, hvis I giver mig en e-mail, kan jeg sende en pdf med alle de her billeder til jer, hvis I er interesseret. Ja. Her så kan vi så se, at de her hurtige stressende beta-bølger begynder at tage lidt af. Det begynder at blinke sig lidt herinde, og ikke være herinde hele tiden. Det er det der stiplede linje. Det begynder at blive lidt mere afslappet. Så der begynder der at komme lidt mere alfa og theta. Men vi er ikke stabile nu. Det er kategori 0. Beta begynder at reducere sig. Det er de stiplede linjer. Så er der sporadisk flakken af alfa-brug og dybere underbevidst theta. Delta er stadig til stede. Her kan vi så se, at beta er blevet stabil, men lidt langsommere. Eller med lidt mindre styrke af det hurtige. Og så er der lidt mere af alfa-brug. Det er kategori 1. Det er reduceret beta. Sporadisk, men stærkere flakken alfa. Ingen theta. Og delta er stadig til stede. Her har vi så næste kategori. Vi kan se, hvordan betaen er rundet af. Det vil sige, at der er slet ikke nogen af de hurtige betaer. Det vil sige, at de er så afslappet. De har ikke de der statiske tanker, der, når man ligger overfaldet så, de bare kører, vi ikke kan styre dem. Den er helt rundet af der, ikke? Men vi er stadig ikke dagsbevidst, fordi vi har beta. Så er den stabil alfa, og så begynder theta at flakke lidt. Den er ikke stabil, men den fordi den er stiftet. Det kalder Maxwell Cate så kategori 2. Der er meget reduceret beta, stabil alfa, sporadisk theta, mulige glimt af billeder relateret til underbevidste minder. Så er vi altså ved at få hul igennem til det der underbevidstheden, ikke? Fordi vi har dagsbevidstheden, vi har alfa-broen, og så begynder vi at få den der underbevidsthed theta på, ikke?
Nu begynder det blive interessant at være i live, ikke? Her, endnu mere reduceret beta. Den her theta er stabil på det her styrkeniveau, og så begynder den at flakke lidt i lidt kraftigere styrke, ikke? Det er kategori 3. Let til relativt stabil meditation. Meget reduceret beta. Og stabil alfa. Muligvis mere stabil theta med øget mental fokus og koncentration. Det her, man kan træne i meditation for eksempel. Der kan man træne sin theta. Når man har en stabil, men meget reduceret beta, så er man næsten ikke opmærksom på det ydre, vel? Det er beta, det ydre. Men man har alfa-broen, det vil sige, at man er opmærksom, man er åben for det indre, og så prøver man at bygge, hvad er der i det, hvad er indholdet af det indre, ikke? Når man tænker for eksempel oppe, nede til siden, til den anden side, foran, bagved, så nogle der forholdsord, der kan man træne theta. Det er sådan nogle tricks, man bruger, når man bruger meditationsskriftet. Det bruger man meget sådan nogle ting der med ordet. Her kan vi så se, at den er blevet lidt mere stabil, thetaen, ikke? Her kan vi se, at der er slet ikke noget beta. Det vil sige, at man har siddet i meditation, og så har man helt droppet det ydre. Man er slet ikke bevidst om det ydre, den er helt nede i 0. Men man har stadig stabilt i de andre tre alfa, theta og delta. Er det også det samme under hypnosen, når man bliver hypnotiseret? Det ved jeg ikke. Jeg kunne forestille mig, at man ikke er dagsbevidst under hypnose. Det kalder han kategori 4 eller 5 meditationsmønstre. Og så kan vi se, at der kommer det her mønster, som er ligesom meditationsmønster, men nu er vi så fået beta på, det vil sige, nu er vi dagsbevidste om, hvad er indholdet i vores underbevidsthed og vores ubevidsthed, ikke? Kategori 5, det kalder han awakened mind, det opvågnede sind. Det opvågnede sinds kreative flow og toppræstationsevne. Meditationsmønster med stille, rundet beta til problemløsning, karakteriseret af klare, intuitive indsigter i relation til spørgsmål, problemer og udfordringer. Det er rigtig godt at have det her mønster, når man går ud. Så siger man i meditation, hvor når man kan se det her i en klient, så skriver jeg ned, hvor det er med tid i meditationen, i skriftet det er, og så kan jeg spørge ind til, hvad skete der lige her, fordi at så kan man lave det, man kalder kendemærke, landmark, hvor man føler det i meditationen. Det vil sige, når man har kendemærket, så kan man bruge det i hverdagen. Ligesom hvis man er ved at komme ud i en stresset situation, så kan man lige tænke tilbage på det der kendemærke. Så inducerer man de her mønstre i sin hjerne, bølger en gang til. Så kan man problemløse og få intuition og sådan noget, i stedet for at køre ind i stressmønster. Ikke? Meget vigtigt mønster at træne op. Så har vi kategori 6, evolved mind, det udviklede sinds.
I kan se, hvordan det runder af med beserne, og så er det sådan fyldt ud i båndene, så den laver sådan en runding på den her måde. Og det er meget sjældent mønster at se på MindMirror. Det udvikles til en enhed salighed og elimination. Efterhånden som kategorierne smelter sammen, opløser selvseparationen sig til universal bevidsthed. Transcendent tilstand af enhedsbevidsthed. Det vil sige, at man føler ingen separering. Man føler sig et med alt. Det er også det, buddhisterne snakker om, det der at være et med alt, ikke? Den der. Her kan vi sådan se, at der er kommet nogle højere frekvenser på beta. Deroppe det er gamma-frekvenser. De her gamma-frekvenser, det er dem, som gør, at vi skaber nye neuroner. Det er dem, som inducerer neurogenese. I kan lige læse det her. Det kaldes altså det superbevidste sind, der er gamle frekvenser mellem 30 og 64 Hz oven på det opgående sindsmønster. Associeret med medfølelse, åndelig ekstase, mystisk transcendens, opmærksom, mindfulness eller nærvær, tydelige åbenbarelser, altså aha-oplevelser, kosmisk klarsyn, man kan simpelthen se ting klart, intuition, og man får en flod af vitaliserende energi, eller man kan mærke, at den vitaliserende energi strømmer igennem sig. Der er gammabølger, som danner nye hjerneceller og restaurerer neurale kredsløb. Den mediterende oplever et konstant flow af kreativ energi i næstekærlighedens tjeneste. Det er sådan en oversættelse, jeg har lavet fra Judy Penningtons hjemmeside, som er baseret på Maxwell Cates forskning. Det her er yderst sjældent mønster. I kan se, der er bare den her awakened, eller hvad hedder det, enorme mind med det gammabølge ovenpå. De her mønstre er blevet målt på nogle rigtige mennesker? Ja. Ja, det her er alt sammen baseret på målinger, hjernebølgemålinger på mennesker, som har siddet og lavet specifikke skriftede meditationer. Det er altså kategori 6, universel bevidsthed, gamma-frekvenser, ovenpå mønstret på det udviklede sind. Åndelig enhed, mystisk sammensmeltning, gamma-induceret neurogenese og neuroplasticitet. Glæde og salighed i fuldkommen åndelig overgivelse. Det er kun set i meditation med øjnene lukket. Med øjnene åbne bliver det superbevidste sind i næstekærlighedens tjeneste. Det vil sige, når man åbner øjnene, så bliver det til det mønster, vi så før, ikke? Det er jo så alle kategorierne. Og vi kan se, at der er altså en udvikling i de her hjernebølgemønstre. Og så vil jeg gerne åbne op for spørgsmål. Jeg synes lige, vi skal tage en strækker, måske lige 5 minutter strækker. Og så hvis dem, der er interesseret i at stille spørgsmål, så kan vi tage de spørgsmål rundt.